Så de fine grene, den er lidt det, og den er ikke så fint. Jeg synes ikke, at jeg kan se det. De fine grene? Så skal du altså virkelig holde godt øje, Martin. Prøv at langsomt køre over mod de grene, der er ved siden af, eller en eller anden af de der grene. Ja, så gør det hernede, hvor den ikke crasher så. Ja, for eksempel dem der. Ja, her. Det kan godt være, at de er for små, og nu kommer der nogle folk der. Okay, den ser den. Nå, okay. Men det er måske, hvor mange blade der er på. Det kan være. Eller den kommer ovenfra, eller nedfra, eller på siden. Så du kan rent faktisk, du kan ikke dykke ned på de her nu? Eller dykke ind i det? Så vil du lige prøve den der. Det kunne bare være fedt at vide det sådan en gang for alle, om det rent faktisk dur. Er den fået nok? Okay, nice. Nu peger den ind i gren, nu kører jeg fremad. Ja. Okay, det er derfor, den virker sådan lidt hissig, eller sådan. Det er fordi, den prøver rent faktisk aktivt at undgå det. Ja. Nu går den også selv nedad. Jeg beder den ikke om at gå nedad nu. Okay, wow. Okay, nice. Ej, hvor fedt. Den styrer selv. Så nu har jeg lidt mere is i maven. Jeg vidste, du ville ud på den sø der, Martin, for helvede. Den gren der. Den har den svært ved rigtig fast. Der er ikke nogen blade på. Bare vi ikke dropper den ned i en sø. Så nu er den faktisk en gang tilbage. Den kan jo godt komme i en situation sikkert, hvor den hverken kan det ene eller det andet. Ja, du kan godt stille den et eller andet sted. Men så, det skal jo være virkelig et mærkeligt sted. På det dreje den. Ja. Den går ikke længere ned. Jo. Ja. Jeg kan se. Du må godt trække vejret. Ja. Okay, du kan godt høre, at jeg ikke trækker vejret. Oh my god. Nej, den må helst ikke dø. Vi har ikke nogen forsikring, så vidt jeg ved. Jeg har i hvert fald ikke nogen tillidsforsikring. Eller tillægsforsikring, eller hvad fanden det hedder. Nej. Den der, jeg snakker om. Nej, den der. Ja, der var den ikke, det var den ikke i nærheden af. Ja, det kunne den godt. Yay!